God aften og velkommen til Pornostjerner på glatis. I aften der taler vi med megastjernerne Harry Balls og Herman Candy. I må undskylde, jeg kommer for sent. Vi havde lidt problemer på sættet. Jeg kunne ikke forklare den ud. Så der. Og tak for sidst. Det var så let, min dreng. Så. Og Harry, hvis jeg må starte med dig. Hvordan har det så været at arbejde sammen med sådan et mega-ego som Herman? Jamen, at arbejde sammen med Herman Candy, det er jo fantastisk for mig. At få lov at arbejde sammen med så kompetent en skuespiller. Og rollen som Meryl Streep spiller han jo fantastisk gennem hele filmen. Jeg kan mærke det, jeg kan mærke gulvet, jeg kan mærke lyset, jeg kan mærke lyset, jeg kan mærke det hele, jeg kan mærke nøglen, jeg kan mærke nøglen, jeg kan mærke telefonen, jeg kan mærke den seng, jeg ligger på, jeg kan mærke det flere etager. Er det sådan, det skal være så? Du skal ligesom prøve at smække hende. Smække hende, det er Meryl. Det er Meryl Streep, hun er gammel, ikke? Det følelse for fanden, ikke? Ja. Tag en hårdt. Prøv igen. Okay. Og Herman, hvis jeg så også skal spørge dig. Du har spillet en rolle, der for det første er en dame, og så er rollen 40 år ældre end din egen alder. Hvordan har det været ligesom at skulle tilpasse sig altså en helt anden måde at leve på, kan man sige, ikke? Og opføre sig på? Kæft, din lækker Bourgogne. Skid. Ja, undskyld, nu bryder jeg ind. Ja. Kom. Jamen, det har været svært. Vi har arbejdet meget hårdt sammen. Det har været, han har været meget svær at arbejde sammen med, skal jeg sige. Altså, og at spille rollen 40 år ældre end mig selv har været utrolig udfordrende. Han var utrolig stor. Jeg troede sgu ikke den passede. Det kan jeg ikke genkende til, det kan jeg. Ja, det var hårdt. Og det er bare at spille en kvinde. Det var meget svært. Jeg blev nødt til at tage østrogen for at få patter, som så blev opereret af igen, som I kan se. Og ja, alle scener blev optaget med mig, der fik det i rumpen. Er det sådan, vi skal stå? Jamen, jeg føler, du skal have lidt længere ned. Jeg vil have noget sådan her. Undskyld, hvad siger du? Du skal mere gøre sådan her. Okay. Er det sådan, vi filmer? Det er sådan, vi filmer. Og så armene ud til siden, så man kan se dig. Du er dig. Kom nu, Meryl. Kom nu. Du er Meryl Streep. Du er Meryl Streep. Du er føle den mere mærk på mig. Mærk hans varme krop. Og for at lige komme tilbage til filmen, så kan man jo kalde det, altså, det er jo revolutionerende på den måde, at de aldrig rigtig er blevet prøvet før, kan man sige. Det er jo nærmest et moderne gennembrud i pornobranchen, ikke? Hvordan har reaktionerne ligesom været på alt det her? Altså, det er jo fuldstændig abstrakt nærmest måde at filme på. Har I oplevet noget sådan specielt inden for de sidste par måneder efter optagelserne? Jamen, altså gennemgående vil jeg sige, at der har reaktionerne på filmen været meget positive. Selvfølgelig har man skulle vende sig til, at for eksempel når man går på gaden, at så bliver man lige pludselig genkendt som, hey, er det ikke Mr. Creature? Mr. Creature. Og jeg hedder jo Harry Balls. Jeg er jo i bund og grund en helt almindelig person, som bare er i den her branche. Og som har været med til at skabe den her, som du ganske rigtigt siger, revolutionerende film. Yep. Ja, følgerne af filmen har jo været fatale for mit vedkommende. Jeg har modtaget flere dødstrusler fra forskellige kendte inden for pornobranchen. Faktisk har jeg også modtaget et dødstrussel fra Meryl Streep. Nej, dog ikke et, flere faktisk. Op til mange på en dag. De involverer alt for det meste det, at hun synes simpelthen ikke, det er i orden, at jeg har spillet hende som en mand. Og ja, der bliver jeg også meget berørt. Jeg synes, jeg spillede scenen utrolig godt. Jamen, jeg må sige, det står jo så i dyb kontrast til den oplevelse, jeg har på det rent personlige plan. Eller de oplevelser, jeg har haft, efter jeg var med i filmen, fordi at før jeg var med, der var jeg jo bare en helt almindelig pornoskuespiller, hvor nu er jeg Harry Balls, ikke? Altså, ja. Herman Candy. The Harry Balls, om jeg må sige, ikke? Jeg har faktisk også... altså, også hvis man bare ser på pengene,
der er mange flere jobs nu. Ja. Jeg har skiftet den gamle Opel Astra ud, fået et langt lækkere køretøj. Så. Ja, men jeg har været i England og fået titlen Sir Herman Candy. Nej, hvor lækkert. Ja, det er meget stort for mig. Og så lige her på falderæbet her som afslutning, så lige et spørgsmål til jer begge to igen. Nu har vi snakket lidt om tilskuernes reaktioner på filmens, på den måde filmen er blevet lavet på. Er der nogen sådan fysiske men efter optagelserne, eller har I klaret jer udmærket igennem? Jeg har hørt flere historier fra filmfolk og VIP's, der simpelthen har fortalt om skrig og piskesmæld, og jeg ved ikke hvad. Altså, noget insiderviden, Emil? Ja, altså min anus blev ikke, hvad det har været. Altså, den kommer ikke til at sige en lyd igen. Nogensinde. Det er faktisk lidt sørgeligt, men ja. Jamen, jeg må heldigvis sige, at jeg har været relativt forskånet for diverse ting. Jeg er ganske vist røget ind i en omgang slidgigt, men jeg tror, det skyldes havearbejde primært. Så en egentlig arbejdsskade, det kan jeg vel ikke kalde det. Så. Arbejdsskader, jeg ved heller ikke, om jeg kan kalde min skade en arbejdsskade. Jeg har simpelthen fået kronisk sure opstød, så smager simpelthen så meget salt. Det... Ja, det skal jeg da lige love for. Ja. Så skal du ligesom prøve bare, den skal bare så langt ned som muligt, ikke? Altså, det her, det bliver ikke større. Det bliver ikke større. Dybt for fanden, ikke? Du skal gurle for fanden, ikke? Nå, men så tror jeg, at vi siger tak for i dag. Tak til Herman Candy. Og tak til Harry Balls, du ser så dejlig ud. Så slutter vi for dagens program af Pornostjerner på glat is. Tak for